Vi er samlet for at tage billeder til sæsonen 2019. Dejlige pressebilleder af næste års revyhold. Jeg har både fået curler i håret og øreringe på. Og så skal vi også sige dag og hej og møde hinanden. Og så det er første gang hele holdet er samlet. Det smager hyggeligt. Jeg synes, der er meget dejlig energi i hele gruppen. Altså, der er en god kemi, kan jeg mærke. Hele holdet er meget lækre, og vi sådan det her hvide med blomster på. Det er meget sommerligt. Det virker, som om det er meget elegant og meget sådan lyst sommerligt. Der var spil i dem, og der var varme i dem, og der var glød. Der er sgu et eller andet med Troels. Ja, du mærker til, at Troels, han er faktisk ikke særlig fotogen. Jamen, det så jeg godt. Altså, maling, altså, Troels. Han var ikke så skarp. Der er lige... Troels Malling, altså. Han er ikke sindssygt fotogen, altså. For at sige det mildt. Hvad skal jeg gøre det? Alle har bare været simpelthen så søde og taget godt imod mig. Og... Det fungerede ikke rigtigt på de billeder, nej. Måske er det, fordi han ikke er så tryg ved den der fotosituation. Han, det går nok. Photoshop. Så jeg glæder mig helt vildt til næste sommer. Rigtig meget.